god aften og glædelig Sankt Hans til alle sammen. Her er de første kantareller, vi har fundet i dag, her den sidste juni måned. Det bliver til en rigtig dejlig kantarellesovs til vores kylling. Så det er en del af den dejlige, vilde hverdag. Så det var bare en lille hyggelig video til jer. Glæder mig til, at vi ser, hvad jeg går og laver. Der skal noget fløde på nu. Der skal reduceres dejligt ned, og salt og peber til at være rigtig dejligt creme med kantarellesovs. Så ja, det var bare en lille video til jer. Ha' en dejlig dag derude, og god aften.